Det er blevet fredag den 12. oktober, og det er børnenes efterårsferie, der netop er startet. Og det er også kulturnat her i København. Og jeg er taget ind til byen sammen med Mikkel og Mathias for at kigge lidt på begivenhederne. Rikke kunne desværre ikke komme med. Hun er lige blevet opereret i sit knæ og ikke så godt gående. Jeg har fået sådan et kulturpas her. Det betyder, at man kan komme ind alle mulige steder. En voksen og to børn, og det er jo lige, hvad vi er i dag. Og man kan også køre rundt i HT's busser, uden det koster noget, og i S-togene, bare man har sådan en kulturpas her. Og vi starter med at gå ind på Politigården, som jo er et spændende sted, og hvor man normalt ikke har adgang til. Thank you.
Thank you.